Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i dramakomedien Results fra 2015. Look, firstly, my name's Trevor. Oh, I'm Danny. Danny. I am the founder and owner of Power for Life. And I've often got people coming up to me and asking, hey Trevor, what's the four in Power for Life? Put it simply, it's physical, mental, emotional, and spiritual. Now, obviously, when you take on a trainer, you're primarily concentrating on the physical. But I think the thing that separates us from all the other boot camps and trainers and gyms out there is that we're very aware that those four elements work in conjunction with each other all the time. Yeah. Look, I know I can go on about the stuff, so I won't. So what are your goals? What do you think you're after? Well, you know, I mean, I got money, so I can pay for whatever. Oh, that's good. Yeah, fine. That's fine. Yeah. I guess what I really want, I want to be able to take a punch. Nogle gange så skal der bare en replik til at få mig til at se en film. Grunden til, at jeg så denne her film, det var simpelthen en lille udveksling i traileren, som lød sådan her. Did I have a shot with you? The short answer is no. What's the long answer? No. Det lyder sgu da mega sjovt, ikke? Det lyder charmerende, det lyder sjovt, ja, det kunne da nok blive noget sjovt ud af. Det var i hvert fald det, der skulle til. Mere end det skulle der simpelthen ikke til, før jeg havde fat i den her film. Og det er simpelthen derfor, at vi skal snakke om Results. Handlingen i filmen her centrerer sig omkring tre personer. Lad os møde dem i samme rækkefølge, som de bliver præsenteret i filmen. Den første, vi møder, er Danny. Han er sådan vel i slutførende ved at skyde på. Han er sådan tyndhåret, småfed og ser ugidelig ud. Han ser sådan permanent ud, som om han er lige vågnet op fra sådan en mega druktur, eller sådan noget af den stil. Man skal forestille sig sådan lidt Jack Elams yngre, slightly pænere bror. Altså Jack Elam, der spiller for eksempel lægen i Cannonball Run, hvis man kan huske det, eller han er med Hanny Calder og sådan noget. Han har det der groteske ansigt. Sådan ser Danny lidt ud, bare i en lidt pænere udgave. Fidusen med Danny er, at hans kæreste har åbenbart lige forladt ham, og nu har han simpelthen besluttet sig for at komme i form. Sådan, han har mere eller mindre besluttet sig for at komme i form i hvert fald. Han henvender sig i hvert fald til et fitnesscenter for at få hjælp til det. Og her er det så, at vi møder Trevor. Trevor, han er ejeren af det her center, Power for Life, altså med for et firtal, ikke? Og han er naturligvis super veltrænet og fokuseret og en sympatisk gut, og han har sådan sin helt egen livsfilosofi, som involverer både at få kroppen og sindet i god form. Det er sådan en komplet livsfilosofi, han har. Og Trevor har store planer for at udvide den der forretning med det her fitnesscenter, så han kan ligesom få den der filosofi ud til et større publikum. Og så er det, vi møder den tredje person i det her lille drama her, og det er Kat. Og hun er en af Trevors ansatte. Hun er sådan fitnessinstruktør, personlig træner, hvad det nu end hedder. Og hun er simpelthen sådan en, der tager ud til klienter og træner med dem personligt, simpelthen. Og hun er meget mere nede på jorden, meget mere sådan... For det første er hun sådan lidt rundforvirret og sådan lidt impulsiv pige, og så er hun, ja, så er hun ikke så meget fyldt bullshit, som Trevor måske er. Og det bliver hende, der får til opgave at træne Danny. Og så er det, vi har det her lille trekantsdrama her. Og undervejs så finder vi ud af lidt mere om karaktererne. Det viser sig, at Danny, han er masse millionær simpelthen. Mange millionær, hvad hedder det? Fordi han har simpelthen arvet en gigantisk formue fra sin mor. Og det er lidt spøjs, fordi han anede ikke, at hun havde giftet sig til sin formue, og de har ikke snakket sammen i mange år, men pludselig står han der rig, lige efter konen har forladt ham. Og det er sådan lidt underlivet. Stille og roligt så får vi også indikeret, at Trevor og Kat har haft sådan et on-off forhold. De har vist bare været kollegaer, der gik i seng sammen med jer til. Måske var der mange gange, måske var der på få gange. Det er lidt uklart til at starte med, men de gør det vist nok ikke lige i øjeblikket. Vist nok. Så det er det. Og det er jo så de tre skæbner, vi har her i filmen, og hvordan passer de skæbner så sammen? Hvad er det for en historie, Results vil fortælle med de her karakterer? Ja, det er jo så lige præcis der,
hvor det ømme område er for den her film. Og det er en af den slags ømme områder, der ikke bare kan trænes væk. Results er skrevet og instrueret af Andrew Bujalski. Han har lavet en hel del indie-film før. Noget af det mest kendte, han har lavet, er sådan noget som Funny Haha fra 2002, eller Computer Chess fra 2013, som var ret populær, hvis jeg ikke husker meget galt. Men han, noget stort har han altså ikke lavet. Hovedrollen, så, eller hvad der er, en af de tre hovedroller, det er som Trevor, bliver spillet af Guy Pearce. Og ham har vi jo elsket lige siden LA Confidential. Han er jo dukket op i alt fra Prometheus til Iron Man 3. The Rover skal man se med ham i øvrigt. Og vi havde fat i ham i forbindelse med Equals her i kassen. Kat bliver spillet af Kobe Smulders, og det er jo altså hende, der har været med i 200 plus episoder af How I Met Your Mother, hvor hun spillede Robin. Hun er jo også en del af Avengers-universet, og så var hun med i Jack Reacher 2 Never Go Back, som var forfærdelig. Grundet hun har lavet sådan nogle af de her tv-serier og hænger fast i det der Marvel-univers, så er det ikke så mange film, jeg har set hende i uden for det, de to områder der. Så det er meget sjovt at se hende i sådan noget her. Og som Danny, der har vi Kevin Corrigan, som jeg overhovedet ikke kender, så jeg må simpelthen bare kigge ned og hans CV. Han har været i tonsvis af ting. Superbad, The Next Three Days, The Mentalist, 2 afsnit af The Mentalist, Cymbeline og sådan alt muligt haløjse, alle mulige tv-serier, alt muligt stof. Men jeg kender ham altså ikke rigtigt, så jeg ved ikke rigtigt, hvor han passer ind i den store sammenhæng, Kevin Corrigan. Så er der også et par andre små roller i filmen, som bliver dækket af skuespillere, vi kender. Giovanni Ribisi spiller en advokat i historien. Brooklyn Decker spiller en kone til Guy Pearces idol, som i øvrigt bliver spillet af Anthony Michael Hall, og Constance Zimmer, som er med i tv-serien Unreal. Hun er en ejendomsmægler af en slags, som også dukker op ganske kort i filmen. Men det er hovedsageligt de her tre hovedkarakterer, som jeg nævnte tidligere, som Results fokuserer på. Did you guys ever notice that pretty much only men are Zen masters? No, that's not true. Think about like Pema Chodron, for example. Whatever. That's like a female bodybuilder or arm wrestler. I mean, it's like Kat. Right on. You go, girl. But Kat, no one's really Kat, gonna know you're, who you're. Really, you're talking nonsense. It's adorable. What? No, Trevor. Seriously. Okay, seriously. It's like this idea that everything is just gonna roll off of you. You know, that you're going to beat the world at its own game by never letting yourself get angry or sad. To me, it's like only a guy would think that that was an awesome idea. Når man sætter sig ned og ser en film, så spørger man jo altid sig selv, eller det gør jeg i hvert fald, okay, hvad er planen nu? Altså, hvad er det for en historie, jeg skal se på her? Hvad er pointen? Hvad ved I? Og Results starter jo sådan set simpelt nok. Vi møder den her deprimerede fyr. Han går i fitnesscenter. Han møder en pige, som altså er hans træner, Kat der. Og filmen hedder jo Results. Så man kunne hurtigt forestille sig, at det skulle være en form for romantisk drama, hvor de her to karakterer mødes. Sådan en usædvanlig romance mellem den her fyr, og lidt ældre fyr, den her unge, friske pige og sådan noget. Det kunne være sådan en klassisk to forskellige sjæle mødes historie. Opposites attract og sådan noget, som Paula og Abdul har lært os. Men nej, det er ikke den type film, som det her er. På trods af, at vi ser en masse scener med Danny, der kæmper med sin ensomhed og kedsomhed og sådan noget, og vi får sat hans karakter op som den her, der mangler en sød kvinde i sit liv. Og på trods af, at vi ser ham træne med Kat og alt det her løjser, og de bygger et forhold op af en eller anden slags, så er det ikke den historie, filmen vil fortælle. Fordi efter det her setup er kørt i stilling med Danny og Kat og det her løjse, så er det ligesom om filmen skifter gear, og så følger den meget mere fitness-ejeren Trevor, eller fitnesscenter-ejeren Trevor, og vi hører om hans filosofi, og vi ser noget, altså vi ser ham, der kæmper på at holde styr på sin ansatte, specielt Kat, som er lidt en vild pige, og vi hører om de her planer for udvidelse af forretning og alt det her løjse, om det er lidt besynderligt at skifte gear i en historie på den måde. Det føles nærmest som om, vi hopper over på en anden historie. Nu er filmen mere interesseret i Trevor. Og så havde man siddet og spørget sig selv, jamen er der så
er det så det, filmen skal handle om? Nej, det er det heller ikke. Der går faktisk, jeg tror det er over en time, før det begynder sådan at gå op for en, hvad det egentlig er for en historie, den her film vil fortælle. Og det viser sig, spoiler alert, ej det er det vel ikke, men det viser sig, at Results vil fortælle kærlighedshistorien mellem Trevor og Kat. Altså, den der store, eller den her ældre fyr, som har store planer for, og store idéer og sådan noget, og sådan noget. Og så den der lidt, men som er sådan lidt fastlåst i sit liv, og så den her yngre pige, som er lidt mere frisk, og gider ikke bullshit og alt det her løg. Så det, altså den historie, romancen mellem de her to personer, er det, som Results vil fortælle. Så med andre ord, det er altså den klassiske to forskellige sjæle mødes historie. Det, altså, det har bare ikke noget med den der karakter Danny at gøre, som vi har mødt i starten. Så den karakter, vi bruger hele starten af filmen på at etablere, har princippet ikke rigtig noget med grundhistorien at gøre. Lige før Danny-karakteren er totalt irrelevant for den egentlige historie, som Results vil fortælle. Han bliver ligesom brugt som en katalysator, der skal få skubbet Trevor og Kat i gang. Men ærligt talt et sted, så fornemmer man lidt, når man kommer ind i historien, at det der måske forelskede par, som vi møder, on-off-paret der, Trevor og Kat, man fornemmer, at på et eller andet tidspunkt var de nok stødt ind i hinanden alligevel igen, og på et eller andet tidspunkt var de måske blevet nødt til at konfrontere det der on-off-aspekt af deres forhold alligevel. Lige meget om Danny var kommet ind i deres liv eller ej, så han er ikke rigtig nødvendig, den tredje del af trekantsdramaet her, og ham vi møder først, er ikke rigtig nødvendig for den historie, som Results egentlig vil fortælle. Ej, det er sgu lidt en underlig måde at fortælle en historie på, hvis jeg skal være helt ærlig. Og det gør jo så heller ikke situationen mindre forvirrende, den måde selve historien er fortalt på, sådan rent praktisk. Nogle scener i filmen her fremstår som sådan klassisk indie-drama. Altså den der type scener, hvor vi har akavet stilhed, eller hvor karakterer sidder og stiger tomt ud i luften frem for sig, og så skal man regne ud, at de tænker på en anden stort. Den type film, det ligner Results i nogle scener. Andre scener, så fremstår filmen som sådan en mere klassisk, romantisk drama-komedie, som Julia Roberts ville have lavet i sine unge dage, eller sådan noget. Altså, det sjove ved det hele er, at Guy Pearce og Kobe Smulders spiller næsten altid, som om de er med i en mainstream-film, der kunne passe ind i den der romantiske komediekategori. Men Kevin Corrigan, han spiller, som om han er med i en af den slags Sundance-dramaer, der er sådan lidt buzz omkring, og så hører man aldrig om den efter premieren. Og så er der scener i filmen, der rammer sådan en underlig mellemting mellem de her to yderligheder, hvor vi har sådan nogle akavede, stille indie-scener, der er spillet, som om de er med i et Hollywood-romantisk drama, komedie, halløj. Altså, det er så besynderligt, det her, synes jeg. Og i øvrigt, når jeg siger, at filmen virker som romantisk komedie nogle gange, eller, så er det altså, det er en slags komedie, der ikke er sjov. Altså, nu går jeg sammen med Julia Roberts tidligere komedier. Det var der vist nok meningen, de skulle være sjove af til. Men det her skulle være så varianten, der ikke er sjov. Så det giver en... Det er bare en... Det er besynderligt. Result er besynderligt. Undervejs i filmen, så udvikler sig det her en lille net af historier. Som sagt, så møder vi Trevor store fitness-idol, og vi møder Dannys nye advokat, som bliver blandet ind i historie, og bliver hans ven, og bliver lidt ven med Trevor, og pludselig begynder Trevor også at træne Danny, og vi er med til møder med arkitekten, der skal designe det nye træningscenter, som Trevor vil bygge, og det er sådan en lille, helt lille verden, den her film får bygget op. Men det er altså ikke en verden, der man bliver inviteret ind i med åbne arme. Nogle steder så er filmen decideret vrøvlende, andre gange så er den bare bizar. Der er nogle bizarre scener, som jeg ikke aner, hvorfor er i den her film. Og nogle gange føles det nærmest, som om der mangler scener i filmen, fordi det er sådan så indforstået, som om vi burde være med på, hvorfor vi skal se de her scener. Men det er jeg altså ikke i hvert fald.
Jeg har ingen anelse om, hvorfor den her film opfører sig sådan her, og jeg har ikke nogen anelse om, hvad det er for en historie, den egentlig vil fortælle. Og jeg har ikke nogen anelse om, om filmen tror, den har en eller anden form for stor pointe. Jeg aner, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg aner ikke, hvad tanken bag den her film er. Og derfor er det også lidt svært at vurdere, om den har held med sin fortælling. Fordi jeg ved simpelthen ikke, hvad det er, den vil fortælle. Jeg ved ikke, hvad det er, den har på hjertet. Jeg ved ikke, hvorfor results eksisterer. Jeg kan således på ingen måde rigtig anbefale den her film. Jeg er faktisk ikke engang helt sikker på, at jeg kan lide den. Muligvis kan jeg godt lidt. Det sker ikke så tit, men nogle gange så har jeg jo fat i en film, som jeg vil sætte mig ned for at anmelde og gøre klar til at lave notes til den og alt det her løjse. Og så når filmen er overstået, så sidder jeg der og siger, hvad fanden i helvede skal jeg sige om den her film? Ofte så dropper jeg simpelthen at anmelde sådan en film. Hvis jeg sidder der og siger bagefter, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om den her film, så er det jo ikke særlig godt at lave en anmeldelse af den. Den her gang tænkte jeg, fuck det. Nu har jeg kæmpet mig gennem 100 minutter af det her nonsens, som egentlig er okay charmerende, men jeg ikke rigtig ved, hvad pointen er med. Men altså, hvis jeg kan kæmpe mig gennem 100 minutter af det her nonsens, så kan mine kære lytter i hvert fald også høre på en anmeldelse af det her nonsens. Så here we go. Here we are. En ting kan jeg dog sige til Results forsvar. På intet tidspunkt i den her film overvejede jeg at slukke for den. Jeg var simpelthen for nysgerrig for at se, hvor det hele gik hen. Hvad meningen var med alt det her løg. Så netop fordi jeg ikke rigtig forstod, hvad meningen var, så var jeg nysgerrig for, hvor de her historier endte. Og det er selvfølgelig et eller andet sted en god ting, at man ikke rigtig kan kigge væk fra den, en film, selvom den er mærkelig. Og som allerede nævnt, jeg synes faktisk også, det var charmerende at følge de her besynderlige eksistenser på et eller andet plan. Men alligevel, når man ser en hel film og ikke aner, hvorfor den er blevet lavet, så er det vel ikke optimalt på noget plan. Altså det var næppe det resultat, som Results var ude efter. Det tror jeg i hvert fald ikke. Results er ude på amerikansk region A Blu-ray. Den kan også fås på engelsk DVD. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.